지금 막 그랬고. Jeg kan også se alle de der sådan vibler. Yes. The start. The beginning. Yes. Hvis vi skal have et bud på menuen, så starter vi med at få noget pasta op. Så ja. Vi skal have en 6-7 minutter, ikke 9, for det skal stå lidt i sit eget vand. Kan vi lige se den? Ja, men efterfølgende er der så blevet stegt urter over på panden, som er stegt op med, hvad hedder det, hvidløg og tomater og løg, som bliver brasset op sammen med sådan en halv pose blandet fry grøntsager. Og så bliver det spicet, bliver blandet over i og rørt op med det sidste af vandet, som ligger i bunden. Og så står det her og mørner under låg, mens man laver kødet. Hvad kan du fortælle? Altså, ja. Noget af det bedste for svenske kød, man kan anskaffe. Og det bliver så lavet på den måde, at man laver det af to omgange. Og så skal man sørge for at pakke det lidt væk, for der er masser af fluer. Og det er tricket. Så har man to tallerkener. Lidt trick. Så kører man det her over på. Så tager man dem her, der lige har været på en gang. Kommer lige hernede. Og så ser vi, det der er det allervigtigste, det er, at man lige tager det her lige ned i det her. Så får vi alt smagen, inden det går til spilde her. Og den her op. Og herinde puster en gang fluerne væk. Så er der andet ned under. Badam. Så er den helt sure. Og så kører det her igen. Kan vi lige se, hvad? Så er der en hund, og den vil gerne have mad, det får den, ikke? Jamen, det er en hotdog. Og det bliver et herremåltid. Men hvad er det? Hvad til serveres en drej rug. Og hvad er dit hovedredskab? Hovedredskabet i al madlavning er en bold. Den kan bruges til at skære kød, den kan bruges til at røre i spaghetti. Den kan bruges til at koge vand, den kan bruges til alt. Og hvor får en husmor så sådan en dolk fra? Sådan et redskab købes på Fyn i Middelfart.
Ja. Det er det eneste sted, man kan bruge. Er det sådan, at alle husmødre kan gå ind og købe sådan en? Hvis man har en våbentilladelse, så får man en blank hæft, som man udfylder hos den lokale politimester. Med den i hånden går man over og kører sin kniv. Der bliver taget en fotokopi, der bliver lagt ned i et arkiv, så man ved, hvem der har hvilken våben. Det hedder et blank våben. Ikke særlig blank, men det er blank. Så det er husmorens drøm, du det står der? Man behøver ikke ret meget andet. Mærk til, ingen paletkniv, ingen snitgafter eller noget. Vi bruger den her. Den får mere. Man kan også mærke, hvordan omkødet er mørt. Nu er det tydeligt mærket. Mens man tilbereder med, så drikkes kokosolie. Skål!